Yes, velkommen til dette lille screencast om spørgsmål 7, redoxreaktioner med udgangspunkt i øvelsen fra kobber til sølv og guld af Mikkel Pedersen i 2. X på Nærum Gymnasium. Ja, det er alligevel, der står radon der, det er godt stadig Mikkel Pedersen. Nå, det er meget der skulle have stået redox, hvad det er generelt. Det er ikke i det lille screencast. Ja, lad os flux springe ud i det, som man siger. Ja, først lidt om oxidation, reduktion og oxidationstal, det grundlæggende redoxkemi. Hvad er egentlig en redoxreaktion? Jo, en redoxreaktion, det er en reaktion, hvor der både afgives og optages elektroner. Og ja, hvad kaldes det? Det kaldes oxidation og reduktion. En oxidation, det er når der afgives elektroner fra et stof, og en reduktion, det er når der optages elektroner i et stof. Og oxidationstal, det kan vi bruge til at udvide de her to begreber, oxidation og reduktion. En oxidation, det er altså hvor vi ser, at der afgives elektroner, reduktionen er, når der optages elektroner. Et oxidationstal, det er så et af de her stoffers ladning udad til, og vi siger, at når vi ser en oxidation, så ser vi en stigning i oxidationstal, mens når vi ser en reduktion, ser vi et fald i oxidationstal. Og hvis vi lige kan få et lille overblik her, så kan vi se et eksempel på en ikke afstemt redoxreaktion. Her har vi simpelthen en reaktion mellem solidt sølv og nitrationen, som danner en sølvion og noget nitratmonooxid her. Og der ser vi jo, at den her reaktion er overhovedet ikke afstemt. Det kan man møde med mange forskellige redoxreaktioner, men hvis vi nu skulle se på, hvad oxidationstallet er her, så ser vi, at på venstre side, der har sølv oxidationstallet 0, det kan vi se på ladningen udadtil, og på højre siden har det så oxidationstallet 1, det kan vi også se på ladningen udadtil, den har plus 1 der, ikke? Og oxidationstallet på venstre side, det er så plus 5, og nu spørger du nok, hvorfor kan det være, at det dog i alverden er plus 5, der er der? Jo, det er fordi, at på henholdsvis to atomer, der har man fastsat oxidationstal i langt de fleste tilfælde. Det drejer sig om henholdsvis O og H, altså oxygen og hydrogen, og man siger, at O det har oxidationstallet minus 2, mens H har oxidationstallet plus 1 i langt de fleste tilfælde. Der findes dog nogle tilfælde, for eksempel hvis vi ser på de såkaldte peroxider og de for eksempel frit hydrogen, altså H2, der har både H2 for eksempel ikke noget, og der har oxidationstallet 0. Ja, men det er altså ikke tilfældet her. Her ser vi altså, at der er 3 ord i det her nitrat, det vil sige, det giver minus 6, og ladningen udadtil er 1. Det vil sige, hvad skal vi plusse med minus 6 for at få minus 1? Jo, vi skal plusse 5. Dermed bliver nitrats oxidationstal, det er altså plus 5. Over på den anden side kan vi tydeligvis se, at den bliver plus 2. Og her kan vi så se, at Ag går op i oxidationstal, mens N går ned i oxidationstal. Det vil sige, at Ag oxideres, mens N reduceres. Ja. Lad os flux gå videre til det, vi kalder for spændingsrækken, og vi skulle se på et lille eksempel, der vi skal egentlig proppet et zinkstykke ned i en opløsning med kobbersulfat. Der vil jo ske noget relativt sjovt her. Der vil ske det, at der blev dannet et kobberlag uden på det her zinkstykke, og hvordan kan det være? Jo, det kan jo bevises på grund af den der herlige spændingsrække, hvor vi ser på nogle metaller, der ligger til venstre, og nogle metaller, der ligger til højre. Hvad betyder det så? Jo, det betyder, at de metaller, der ligger til venstre, de er mere villige til at oxidere, altså afgive deres elektroner til de metaller, der ligger til højre. Ja, det er jo spændende. Og så ser vi også H. Der står H lige akkurat her. Hvorfor er H dog med? Det er jo ikke metal. Jo, det er jo sjovt, H er med, fordi så kan vi se, at de metaller, der ligger til venstre for H, de vil faktisk afgive deres elektroner til H, og dermed gå i f.eks. opløsning i syre. Men dem, der ligger til venstre, eller højre, ja, den anden venstre, såkaldt, det højre, de vil ikke afgive deres elektroner til hydrogen i en sur opløsning, og dermed vil de ikke gå i opløsning, og dermed kaldes de ædle, og vi ser på klassiske eksempler som guld, sølv, platin og kobber, ja. Så det, der vil ske, det er altså, at vi ser, at zink er meget mere elektronegativt end kobber, og dermed så vil zinket give sine elektroner til kobber, og dermed vil der dannes et
zinklag ude på kobberstykket. Ja, så vi ser, at zink bliver oxideret, og kobber bliver reduceret her. Ja, det var det, og så er det videre til vores herlige forsøg med fra kobber til sølv og guld med store fede gåseøjne om sølv og guld, fordi er det i virkeligheden sølv og guld i bladet? Det kan man jo spørge sig selv om senere. Det er det nok ikke, lad mig sige det sådan. Der var i middelalderen en masse alkymister, der prøvede på det her, og ja, den der har skal mere gives, så de ville gerne have mere guld, men de fik det ikke. Ej, det var ærgerligt. Men hvad er det egentlig, vi gør i det her forsøg? Jo, vi laver først en opløsning, som kommer til at indeholde de her såkaldte zinkadioner, ZnO2-. Og ja, der er faktisk en redoxreaktion, når man laver den opløsning. Den ser ud på denne her måde, og den er selvfølgelig ikke afstemt, fordi det skal vi jo selv gøre. Ja, så kan vi se, at vi også skal finde ud af det. Og her ser vi jo et eksempel på, at H faktisk ikke har et fast oxidationstal, fordi vi ser, at H bliver reduceret. Vi ser, at Zn, hvis vi går igennem en lille model, så på 4 faste skridt, meget slavisk følger vi denne model, hvor skridt 1 hedder, at vi tildeler de forskellige ting oxidationstal. I kan se, at Zn får oxidationstallet 0 på venstre side, og den får oxidationstallet plus 2 på højre side, og vi ser, at H får oxidationstallet minus 1 på venstre side, og H får oxidationstallet 0 på højre side. Altså ser vi, at Zn bliver oxideret, det vil sige et stigning i oxidationstal, mens H bliver reduceret, det vil sige et fald i oxidationstal. Og ja, næste del det er, at man tildeler koefficienter ved at gøre det, der hedder at gange over kryds. Det vil sige, hvor meget stiger Zn i oxidationstal? Den stiger 2. Hvor meget falder OH? Den falder med minus 1. Altså skal man gange alle de her koefficienter foran OH med 2, og ja, foran H med 2. Og så ser vi, at der kommer til at stå 2 OH her. Men så skulle der også stå 2H her. Skulle der ikke det? 2H2? Nej, det skal der ikke, fordi vi kan allerede se, at der indgår 2 hydrogenatomer her, så det behøves man ikke. Og de andre to med Zn, de skal ganges med 1. Altså har vi allerede gjort det, der er koefficienten 1 foran. Ja, det er så det. Og så næste ting, det er, at man skal afstemme med ladning på begge sider. Vi kan ofte i redoxreaktioner se, at der er forskellige ladning på begge sider, men ikke her. Her ser vi, at der er lige akkurat samme ladning på begge sider. Vi ser, at der er på venstre side er der minus 2 i form af 2 OH minus her, og på højre side er der minus 2 også i form af zinkadionen her. Der er så også 2 minus. Så ja, normalt så skulle man så afstemme med enten H plus eller OH minus, afhængig af om man er i en sur eller basisk opløsning, eller H2O for at afstemme på begge sider. Men det behøves vi slet ikke at gøre her, fordi reaktionen allerede er afstemt. Nej, hvor er vi bare heldige. Ja. Så går jeg videre til den næste del, hvor at vi jo har vent lidt, lad mig lige se, hvad fanden jeg lige sagde. Ja, vi har en opløsning, hvor der er en masse zinkadioner i her. Så går vi videre til, at vi putter den her kobbermønt, som vi har renset i noget eddikesyre før, den kommer vi ned i den her opløsning, og så sker der noget meget spændende. Der er jo et lille fast lag af zinkadioner nede i bunden. Så kan vi se, at der sker en elektrokemisk reaktion på den her kobbermønts overflade, hvor de her zinkadioner her altså går ned og reagerer med, altså vi kan jo se, at når man kommer en kobberreaktion ned i en opløsning, så bliver selve kobberelektroden en smule negativ i forhold til kobberionerne ude omkring. Så de her zinkadioner går simpelthen ned og reagerer med elektronerne fra kobberet på kobberets overflade, og den er dermed fast zink og noget OH-. Men det er altså det her faste zink, som vi er rigtig interesseret i, fordi den er altså den her forsølvede med gåseøjne. Det er ikke sølv, det er zink, men det er bare sølvfarvet overflade på kobberen. Ja, det er så det. Så har vi fået forsølvet vores kobber, og ja, I kan se et lille billede af den her. Den er meget dejligt sølvfarvet. Og det næste skridt, det er så, at vi opvarmer simpelthen over en bunsenbrænder. Vi opvarmer den her kobber med zinkoverfladen på. Og så ser vi, at den bliver guldfarvet. Nej, hvor herligt. Men det er altså ikke guld, der kommer ud af det her. Det er den såkaldte legering messing. Under opvarmningen får vi simpelthen blandet de her to metaller sammen i en legering, der hedder messing, som bare er guldfarvet.
Og så skulle vi jo se, om vi faktisk havde fået dannet sølv og guld, og det kunne vi jo se på, at guld og sølv er to meget tungere metaller end henholdsvis kobber og zink, og vægtene sagde, at det havde vi ikke. Vi havde ikke fået dannet sølv og guld, fordi det er ikke muligt at lave sådan stoffer, tunge stoffer om til andre stoffer kemisk, endnu i hvert fald. Ja, så er det videre til næste skridt, som hedder oxidation af alkohol, og det var rigtig spændende der, fordi at vi ser, at vi kan faktisk oxidere vores alkoholer, kun ikke de tertiære. De tertiære kan ikke oxideres, men vi kan oxidere vores primære og sekundære alkoholer i sure opløsninger. Og vi ser, at vores primære alkoholer, de kan oxideres til aldehyder, altså de her forbindelser, hvor der sidder en oxogruppe på et CH3-stykke, som så kan oxideres videre til en carboxylsyre, altså hvor vi ser COOH-enden. Og de sekundære alkoholer, de kan oxideres til et keton, altså der hvor vi ser oxogruppen inde i midten af molekylet, hvor vi altså ser den oxoforbindelsen bundet til en CH2-gruppe. Og ja, forbrænding af alkoholer giver så carbondioxid af vand, ligesom forbrænding af det meste andet stof. Ja. Hvis vi skal prøve at næste del det kommer, vi skal prøve at gå igennem en redoxreaktion, hvor vi oxiderer noget alkohol. Og ja, reaktionsskemaet, det er samme princip som altid. Vi ser, at vi er en sur opløsning, derfor skal vi have H+ på venstre side og H2O på højre siden. Og altså når vi gennemgår den her reaktion om lidt, så ser vi på nogle R-dele her. Det betyder altså bare de her alkylgrupper, og de er fuldstændig ligegyldige i hensyn til reaktionen. De er altså bare den her kæde, men det er jo kun de funktionelle grupper, vi er interesseret i, når vi ser på reaktioner i organisk kemi. For det meste, det er jo her reaktionen sker. Så den her R-gruppe, det afgør altså hvilket stof vi har talt om, men det er alt det samme stofklasse. Men hvis vi ser på et eksempel med et oxidation af primært alkohol til et aldehyd, så er vi her på, at vi prøver at oxidere det med oxidationsmidlet kromatoxidionen. Så der tildeles først nogle oxidationstal her. Vi ser, at første sting, der får C oxidationstallet -1, og krom får oxidationstallet +6, og C får så her oxidationstallet +1, og krom får oxidationstallet +3. Det kan vi se på en ydre ladning her meget tydeligt. Og vi ser altså, at C går op i oxidationstallet, det vil sige, at C'et bliver oxideret, mens kromen bliver reduceret. Så næste del, det er altså at gange over kryds og tildele koefficienter. Vi ser altså, at ja, igen de her går 2 op, og krom gik 3 ned. Så vi kan altså sætte 3 foran de her alkoholer. Vi kan sætte koefficienten 3, jeg skulle lige huske ordet koefficient, foran de her alkoholer, og koefficienten 2 og foran krom. Men igen, ligesom vi så i den anden reaktion, så kan vi se, at her har vi allerede koefficienten, eller har vi allerede 2 krom, så vi behøver kun sætte 2 foran den her. Ja, så skal der bestemmes ladning på begge sider, og hvis jeg på venstre side har vi ladningen -2. Det kan vi se på den her lille kromation her. Og på højre side har vi altså ladningen +6, det kan vi se på, vi har 2 krom 3 ioner her. Og så skal det altså afstemmes med H+ på venstre siden, fordi vi jo har at gøre med en sur opløsning, og H2O på højre siden. Ja, det gør vi så, indtil der kommer til at være den samme mængde af alle forskellige atomer over begge sider. Og så til sidst har vi altså fået oxideret vores primære alkohol til et aldehyd. Ja, det var sådan set det, jeg havde til i dag. Fremragende. Må du have en god vinterferie. Tak skal du have, og det var Mikkel Pedersen fra 2X.